Velkommen til Filosofiens Begyndelse. Denne video her er præsenteret af filosofien og det at filosofere begyndte faktisk for 2700 år siden i det gamle Grækenland, altså cirka 600 år før vores tidsregning. Filosofi eller filosofia, det græske filosofia, betyder kærlighed til visdom eller ven af visdom. De gamle grækere forsøgte at forstå verden ved hjælp af fornuften og ikke søge svaret hos guderne. Mange tror, at filosofien begynder med Sokrates, men faktisk fandtes der et væld af filosofer i tiden før Sokrates. Dem kaldte man præsokraterne. Men vores viden om dem og deres filosofi er faktisk lidt sparsom, meget fragmentarisk, fordi deres filosofiske værker, hvis det overhovedet skrev noget ned, og det ikke bare var mundtligt overleveret, det er bevaret af historien fragmentarisk vis. Hele begyndte med en gut, der hed Thales, og Thales, han undrer sig over, hvad består verden af? Hvad er verden overhovedet for noget? Hvad er det for noget? Hvad er væren? Hvad er det værende? Det var det Thales og de her filosofer, der kom før Sokrates, de såkaldte præsokrater, det var det, de spurgte ind til. Hvad er det værende? Hvad er det hele? Hvad består verden basalt set af? Ham her Thales forsøgte faktisk at forklare det hele ret videnskabeligt, rationelt. Det lykkedes ham at forudsige en solformørkelse en gang. Et berømt eksempel er også, at han beregnede pyramidens længde ud fra den skygge. Så det var en ny måde at tænke på og forklare verden på, som begynder med ham her Thales, som er helt anderledes og unik. Og det her filosofien har sin spæde begyndelse. Parmenides mente, at der eksisterer ikke et intet. Det kan ikke lade sig gøre. Og hvis man tænker over det, er intet på en eller anden måde en finurlig abstraktion. Det her med, at så snart du siger, at noget er intet, så gør du det faktisk til et noget. Men det var jo et intet. Så bare det at snakke om intet, eller forholde sig til intet, så forholder du dig et eller andet sted til et noget. Men det var jo et intet, så derfor på en eller anden måde eksisterer intet sådan set ikke. Intet opstår ud af intet. Parmenides mente heller ikke, der sådan fandtes bevægelse eller forandringer til stede i verden. Hans diametrale modsætning på hans tid var en, der hed Heraklit. Heraklit mente, at der kun fandtes forandringer til stede. Heraklit, der sagde, at man ikke kan træde ned i den samme flod 2 gange. Det er jo ret godt ting, fordi det er jo aldrig det samme mand, der flyder igennem floden. Men du er da heller ikke den samme person, der træder ned i. Alt er omskifteligt. Alt forandrer sig. Kan man omskrive Heraklits flodbillede som. Det er faktisk en spændende historie, hvorledes filosofiordet kom ind i verden. Der var den her berømte filosof Pythagoras. Og Pythagoras, han blev engang spurgt efter ankommelse til en by, hvad han var for et menneske. Og Pythagoras sagde så ordet, jeg er filosof, som betyder den her ven af visdom. Og da han fortalte videre Pythagoras, at nogen kommer for at vinde sejr, nogen kommer for at købe og sælge, men andre agter ikke engang dette. De kommer for at forske og betragte livet. De er visdomselskere, filosofer. Således opstod ordet. Pythagoras er også ham, vi har den her læresætning om hypotenusen i matematik om. Fordi for Pythagoras, der var alt tal. Alt handler om tal. Alt kunne bestemmes i talforhold. Hele hans filosofi var bygget op
omkring, og at verden kan beskrives matematisk, og verden er matematisk sat sammen, og det hele handler om matematik for Pythagoras. Pythagoras grundlagde også en hemmelig sekt, som praktiserede en eller anden form for mystisk, esoterisk numerologi. For Pythagoras var tal også guddommelig. Det var jo den guddommelige kosmiske orden af matematik, der holdt det hele sammen. Denne video her var præsenteret af